Det ligger fucking vildt den her gang. Jeg tror, det er så nice, at det ligger sådan her. Den her, den bliver den vildeste, tror jeg. Og den vinkel her, den er også god, Duxi. Så går du forbi den der nu, tror jeg. Ja, du skal bare, du skal bare sigte ind mod B, så flyver du over deres base. Prøv at overveje det, der løber rundt og spiller, hvor man kan se sådan en båd, der bare kommer flyvende med 200 meter i timen. Problemet er, når jeg rammer, jeg sigter efter B, ikke? Så rammer jeg det der tårn der igen. Åh, jamen så... Ja, det ved jeg ikke. Ja, det kan jeg godt se. Så jeg tager den bare her, så flyver jeg forbi tårnet, og satte på at lande i vandet nede på den anden side af det hele. Ja, jeg står også. Du sigter bare efter mig. Jeg kommer lige til siden. Jeg skal bare lige se, hvor langt du ligger, ligger der. Den bliver fucking vild, den her, tror jeg. Ja, det hedder fuck mig tæt på, at jeg rammer vandet dernede. Åh, det er sindssygt. Jeg tager den altså lige med faldskærmen her. Så er jeg hvor langt fløj du? Hvor langt? Ja, jeg står nede ved de der to siloer. Det der store tårn, der står nede i deres bage, står jeg. Fuck, det er grumt det der, mand. Sindssygt. Prøv lige forestille dig, hvis man lige hurtigt gør det, og så lige smider.